synger godt og spiller godt, og så er de jo skide sjove. Ja, og så er de hurtige. Vi har jo tidligere set nogle klip på Facebook og sådan noget, men det er noget helt andet at se det live. Det er super fedt. Det er dybt imponerende. Jeg fatter ikke, hvordan fanden de kommer frem til det. Altså, de tænker hurtigt, og det går bare stærkt op, så der er bare gang inden. Jeg synes, det er helt fantastisk. Altså, de er jo både sjove, og de er intelligente, og det er... Ja, og de synger også fantastisk. Alt er, som det skal være.